Her i Dronning Mølle, der har vi en put and take sø. Og det er Leos Gravsøen. Det er den første put and take sø her i Gribskov Kommune, som ligger i Dronning Mølle ud til Villingbæk Strandvej 546 F. Her er der nogle praktiske oplysninger. Og her, der kan man altså se, at man kan se priser på fiskekort. Fordi vi bliver nødt til at købe et fiskekort. Og det køber vi hen hos Vild med Dyr. Og det er en butik her i vinterhalvåret, har den åben torsdag, fredag, lørdag og søndag fra 11 til 16. I sommerhalvåret noget længere. Her kan du se søen. Og der er nogle fiskesteder, der simpelthen sat små træbroer ud. Og det er, der bliver simpelthen sat fiskeyngel ud. Så det er derfor, og det koster jo penge, så det er derfor, det er nødvendigt at købe et fiskekort. Her er der nogle andre oplysninger. Også her. Og Lergravsøen ligger helt ud til Øresund, hvor man kan se kulden i baggrunden på den svenske side. Søen er en tidligere lergrav, som forsynede Dronning Mølle teglværk med materialer, og det lukkede i 1947. Så søen blev hurtigt fyldt med vand. Så der er spor efter. Heroppe, der er der mange spændende ting. Der er spor efter de gamle tipvogne. Der har også været en bro, hvor at, der har været skibe, der har lagt til. Der er rigtig meget spændende historie heroppe i Dronning Mølle. Det er et sted, der er værd at besøge. Det er et fint sted på landkortet. Ha' en rigtig dejlig dag.